Vi har en opgave om deskriptiv statistik, og det er, at vi skal finde ud af, for hver af 11 landsdele i Danmark, så har man i 4. kvartal 2007 opgjort antallet af handler med enfamiliehuse. Og antallet, det har vi stående her for de 11 landsdele. Vi skal bestemme kvartilsættet og middeltallet for de enfamilieshusene, og det gør vi så ved at højreklikke her og sige tilføj diagrammer og statistik. Og så får vi så vores data herovre fra. Så højreklikker vi og tilføjer vores variabel antal, og højreklikker igen og trykker boxplot. Og så højreklikker vi endnu en gang for at udvide boxplot-grænserne, og så derved kan vi se vores kvartilsæt her. Men hvis vi skal beregne, eller vil gerne have beregnet vores kvartilsæt, så klikker vi. Så vælger vi statistik, statistiske beregninger og med en variabel. Og så antal lister, det er bare 1. Og så vil vi gerne have, at vores x-liste eller kvartilsættet, det er jo for vores antal. Og så har vi det i kolonne i D eller i E, for ligesom at skabe lidt afstand. Og så her kan vi så aflæse vores kvartilsæt. Så har vi den mindste x-værdi, Q1 og medianen og Q3. Og så her, så kan vi se vores middeltal, som altid bliver skrevet en streg over x. Og så får vi så at vide i opgaven, at efter vi har bestemt kvartilsættet og middeltallet, så skal vi, så i opgave B, så får vi et, for 4. kvartal i 2010, så får vi et kvartilsæt, som er 402, 803 og 1176, hvor den mindste og største værdi er 116 og 1408. Og det får vi så at vide, at vi skal indtegne boxplottet for det her kvartilsæt inde i det samme koordinatsystem. Og det gør vi så ved, at vi indskriver værdierne inde i vores spreadsheet. Og vi har snydt lidt hjemmefra og allerede skrevet kvartilsættet ind her. Og så heroppe skriver vi så kvartilsæt. Og ved at gøre det, så kan vi nemlig gå over her i vores koordinatsystem og højreklikke på x-aksen. Og så siger vi tilføj x-variabel, og så vælger vi så kvartilsæt. Og så kan vi jo se, at nu får vi vores andet kvartilsæt ind her, og så kan vi sammenligne de to. Og vi får så at vide, at vi skal kommentere på de to boxplot her. Og det er jo så, at vi kan se, at for det 4. kvartal i 2007 er der en meget større variation mellem antallet af enfamilieshusene i de forskellige landsdele, mens det er meget ensartet i 2010.